til min elskede. My beloved husband to be. Og her sidder vi og læser hver vores brev, hver for sig. Men alligevel så føler jeg, at du er lige her hos mig. Lige nu, i dette øjeblik, hvor du læser mit brev, så vil jeg minde dig om at være til stede i øjeblikket. Træk vejret, kig op og sug omgivelserne til dig. First sight er lige om hjørnet, og aldrig har jeg i mit liv været så spændt og lykkelig. Jeg vil suge alt til mig. Lyden af havet, følelsen af vinden, duften af træerne, og meget snart synet og følelsen og duften af dig. We are gathered here in the beauty of nature, at a place where our continent and the ocean and the sky all come together to share in the happiness of this moment. Are in love, and on this day and at this moment we celebrate your trust in that love, and you give your love with authenticity and affection, and with open hearts you listen to each other. And what a gift it is to have a partner, a friend, and a personal witness with whom to share in life's great adventure. Endelig så står vi her i de her fantastiske omgivelser i Mendocino, hvor havet klipper og naturen forenes, ligesom vi så skal forenes. Min hverdag, den er nem. Den er nem, fordi du fuldender den, og du støtter mig. Ikke kun som min forlovede, snart hustru, eller wifey, men også som min allerbedste ven, min partner. Line, da jeg så dig for første gang, blev jeg meget nysgerrig. Jeg var et usikkert menneske, så jeg måtte tage tilløb og prøve at henvende mig på allerbedste vis, hvordan man kunne gøre det dengang. Åh, hvor er du smuk. How wonderful it is to be on this good path together. And may your lives be filled with health and with joy and with love. And now by the power vested in me, by you, Jacob, and by you, Lina, and by the state of California, I receive very great pleasure in pronouncing you husband and wife going out together in peace and in love. Lad mig tage din hånd i min og føre dig ned ad stien til der, hvor vores næste eventyr sker. Line, jeg lover at elske dig resten af vores unikke og lykkelige liv, til døden os skiller. Du er min, og jeg skal blive din.